For helt ærligt, så kan jeg faktisk ikke huske, hvornår JK sidst har været på den her kanal. Mm. Udover, jo selvfølgelig, der har været collabs som fodboldvideo og sådan noget, men jeg kan huske, at jeg lavede FIFA collab i hvert fald. Nej. Det er lang tid siden, but he's back. Det er jeg. Back for more. Come on. Back for the eller mener, vi er tilbage. Yes. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på utnice.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. I dag skal vi lave en super simpel idé. Vi er gået tilbage til FIFA 22. Vi gad også godt gå længere tilbage. JK, han havde åbenbart ikke lyst til det, sagde han. Nej, jeg frauder den. Ups. Nej, vi starter med FIFA 22. Det er ikke ligefrem det sjoveste at bygge drafts i, men vi skal starte stadig, ikke? Og så kan vi gå videre til 21, 20, 19. Hey, who knows? I hvert fald i dag skal det egentlig bare gå ud på, vi går tilbage. Og det er egentlig bare en direkte draft-duel. Vi skal se, hvem der kan bygge det bedste draft. Og ja, jeg tænker, vi bygger tre drafts i alt, så formentlig spiller vi første to. Det ligger lidt i bedste tre. Lige præcis. Men hvad så, hvis der er en, der vinder begge to? Er det så kun to draft? Ja, så er det bare det. Okay, nemt. Are you ready, JK? Jeg er klar, jeg er færdig. Og det var stærkt. Okay, hvor meget fik du? 196. Let's go. Ikke at der er noget tidsbegrænsning på, men ja. Det er jo lige med kemi og sådan. Det vil fungere lidt anderledes. Det er det der med det gode gamle kemisystem. Det gode gamle kemisystem. Så tager vi 4-3. Ja. Nej! Jeg trykkede to gange! Nej, hvad? Så hvad? Så hvad, JK? Dårlig start. Jeg missede en 98 rated og fik en 83 rated. Nice, JK. Jeg kan så lige formundre dig lidt op, så kan jeg sige, at i mit første pick fik jeg Icon Moment Zidane. What the? Super. Altså, jeg ved ikke, hvorfor den burde ikke registrere det der, jo. Kom igen, JK. Man kan ikke vinde hver gang. Nej, det kan man tydeligvis ikke. Okay. Jeg skal have et grønt link. Vi går med Casemiro. Kunne det måske faktisk godt? Det gode er faktisk, at en venstre vingbak kan rent faktisk få kemi på en venstre bak for en gang skyld. Ja, lige præcis. Det er virkelig rart. Også bare min Zidane er jo offensivt, og han får stadig... Altså, han får ikke bare 0 kemi. Nej, det er kæmpe gave. Jeg går godt nok meget ved den kæmpe lige nu. Hold da op. Lille Alaba. Okay, tak for fucking lort, EA, mand. Bare lad, altså. Please, giv mig Courtois. Kunne han ikke... Come on, for en time, de her, der ikke linker. Oh. Nice. Jeg okay, fik en time season, der... Heller ikke linker. Jeg fik en time, og det er mere, der ikke linker. Altså, mine liga er på all over the place lige pt. Og det her, det var godt nok også... Fuck. Det er elendigt, det her, mand. Ja, og det, altså, jeg kan godt presse kemien lidt op, men jeg nægter bare at gå ned på... På rating. Men det er også det, der er roligere. Ja, det er lige med sådan at finde, hvad fungerer. Jamen, jeg har det samme problem her. Det er farligt. Jeg tager et sats. Kæmpe sats, det der. Please, giv mig en Hakimi herude. Umuligt. Okay. Det gør jeg faktisk. Lige når du beder. Okay, sygt nok. Okay, jeg har 85 kæmpe, så det ser faktisk godt ud. Du linker slet ikke. Jeg har faktisk fint. Jeg synes, jeg har okay rating. Det er bedre. Det er godt. Så kan vi lige spille ham på toppen. Åh, det er også tragisk, det her lige pludselig. Vi går meget mere. God mis, god gamle. Bedre keeps. Ja. Donnarumma, ja tak. Kan vi ikke lave den der? Og så den der. Og så 90. Lightweight. Jeg mangler 4 spillere i første draft. No, what the fuck, du hurtig, man. Jesus. Ja. Færdig. Tak. Så er det lige om her. Det er jo et perfect link. Det tror jeg kan. Hvis jeg kan twist den her på en eller anden... Minus 6! Kom og twist min nipple shaking. Nej tak. Virkelig. Altså, jeg troede lige, jeg havde lavet en masterclass der. Det gjorde jeg så ikke. Det er det også håbløst. Jeg fik Madueke. Let's go. Big up, Chelsea, my guy. Ej, det er svært, synes jeg. Det her er også håbløst nu. Det går med ham da. Jeg tror, jeg er finished. Det kan ske ikke også. Ja, jamen, det skal jo ske for en værd, altså. Det kan ske for os. No. Oh, 99 pille. Okay. Du tryer lidt for meget lige nu, Cross. Okay. Jeg tror, han var ude at tænke, faktisk. Jeg ved ikke, at det bedste der, det skal jo næsten. Jeg føler virkelig heller ikke, at jeg har tænkt i den her drift. Det er lidt et problem. Det synes jeg er et kæmpe stort problem. Det er sådan virkelig dumt, altså... Jeg har sådan tænkt, halv rating, halv kemi... Det kommer du ikke langt med. Nej, faktisk ikke rigtigt. Det kommer du ikke langt med. Jeg tror også, jeg har satset forkert her, nu jeg tænker tilbage på det. Sidste spiller. Et eller andet. Please, hvad er det der? Fuck's sake. Nå, nu prøver jeg at se, om jeg kan presse kemi ud af det her lort her.
Åh, det ser jo så godt ud ellers. Jeg tror ikke, jeg kan gøre mere. Jeg er ikke tilfreds. Jeg er helt blind. Men det er jeg egentlig heller ikke. Sådan der er jeg virkelig ikke. Ej, det er jo egentlig virkelig godt. Altså, to icons, man. To icon moments. Ja, de vokser altså ikke på træet, og du har bare fået dem begge to. Det synes jeg totalt skæld. To anmeldte er det Zidane og Pelé end deres. Nå, jeg snupper i hvert fald en træner. Og så ser jeg, om det kan give et eller andet. Ja. Okay. Okay, jeg har mit final answer. I'm ready. Ja, jeg tager det. Jeg følger jeg ham ind og ser, om det giver noget. Hvis min bænk er vanvittig. Altså, what? Min laveste rating på bænken er 93 i rating. Ja, og så tager vi den træner, og så ser vi lige, kan den stige? Det er faktisk virkelig godt. Stiger en. Det er jo fucking insane. Ja, yeah, I know! Men altså, min startopstilling, der er ikke så meget at komme efter. Ja, klar. Nå, JK. Ja. Hvad er du ind på? 178. Hvad? Ja. Kæm? Nej, er det kæm? Nej, jeg har 87 holderen. Jeg har ikke engang chat. Jeg har 91. Ja, du var sikker på at vinde, hvis du havde fuld kæm. Well, jeg har 3 kæm i angrebet og 5 kæm i forsvaret og 3 kæm i bakken. Nej. Ej, okay, shit, det er tragisk. Jeg har sådan 96 i kæm, og jeg troede at det var skidt. Det er jo fucking godt så. Nej, det er ganske fint. Men hvad blev din rating så? 91. Oh shit, og selv der fik jeg 94. Okay, men det skal også sige, det var et exceptionelt godt draft. Fik du 94 i vurdering? Yes, sir. No cap. Okay, vi har også spillet vores tid på dig. Det var jo light work for dig, der holdt op. Tydeligvis. Altså, det skal jeg så sige. Jeg sidder og vil kigge på holdet. Det er fucking vanvittigt. Ja, det kan jeg da. Hold op. Ja, så nice. Et noget til mig. Lad os hoppe ind i et nyt draft og se, om Jake han kan få udlignet. Og jeg stillingen er, som sagt, 1-0 til mig. JK, er du klar til at hoppe ind i det næste draft? Ja, yeah. jeg tager den her formation. Nej, det gør jeg ikke. Se. Den her, den er simpel. Jeg kan mærke, det er kæmpe, jeg skal gå efter. Ja, men det er det. Det var jo sjovt, det der fucker, der sygt var op. Ja, det var det jo. Jeg tog for mange chancer. Kylian Mbappé. Igen, jeg kører all over the place lige nu. Det er helt sikkert dumt. Det er farligt i hvert fald. Jeg tager bare de høje rate spillere, så sådan, linker de. Nej, men de viber, så det er fint nok. Men det ser godt ud. Ja, nemlig. Men der, hvis jeg fik Prem, ville det også være nemmere. Jeg prøver virkelig også at køre sådan en hyperaktivt på. Det er en god, det er en god taktik, tror jeg. Det ser sgu også godt ud. Uff, det er frækt. Det kan vi lide. Jeg ved ikke, om jeg sådan er blevet for opsat på kemi lige nu, men nu prøver vi sgu. Hold da op. Har de givet Kyle Walker et centerback-kort med 99 pace? Ja, de var iskolde sidste, og det gør ikke. Jeg kan godt forstå, at folk stopper med at spille det her. Cedric Suarez. Og jeg får faktisk en målmand, der længe. Og ja, Matt Turner var touch i MLS. Vi fik en Pedro Porro. Tottenham Legend, jo. Jeg vil også have icons. Du regner jo dem til højre og venstre. Åbenbart, ja. Jeg har også fået et icon i den her draft. Altså, det er jo for klamt. Jeg ved ikke lige, hvad fuck der foregår. Men altså, jeg kan ikke engang få en Premier League keeper, så det er lidt skidt. Du må step dit game up, Cross. Jeg fik en! Tak, JK. Tak for, at du sagde, at jeg skulle stemme. I got you. Åh, det er fucking vigtigt. Fuck, en stor. Der er 12 kemi forskel. Ja, 12 kemi forskel, det gjorde det der. Jeg synes det... Okay, jeg prøver at tage træner. Jeg synes godt nok, der mangler meget, for jeg er tilfreds. Min rating er forfærdelig, føler jeg. Se, der hjælper det jo lige for en time sidst, der på den der. Jamen, jeg får ikke noget, der sådan... Det er ikke højt nok rated, og det linker heller ikke rigtigt. By the way, jeg er snart færdig, Kraus, så... Ja, same. 96, og så linker han så... Følg ikke! Elidiot, det er så klods, du får icons. Ja, det er faktisk virkelig heldigt. Men jeg kan selvfølgelig også tage ham og smide ham ud på... Det giver det samme, men det er ret meget forskel. Det giver minus 1, men please see rating, så stiger. Please... Bare en enkelt icon. Okay, jeg tror ikke icons findes. Jeg tror du capper, jeg tror ikke du har dem. Jeg tror faktisk du photoshopper den. Very false. Oh, okay, ved du hvad? Altså, jeg vil sige ret imponerende, hvis jeg kunne gøre det. Mhm. Jamen, du undervurderer dig selv, Gross. Ja, det er præcis. Han har det trickskind i ærmet. Ja. Kan jeg ikke gøre... Der er to spillere tilbage. Nej, det er okay. Nu får jeg eddermame også oplyst. Sidste spiller. Hvad fuck? Så giver de mig en nene i. Jeg tager Mark Albrighton. Bare hør dig på de ord, sådan okay. Så får jeg min første icon, og så er det en bug. Altså, jeg tror faktisk, det er okay. Jeg får samme Brota. Det kunne godt fungere. Der er faktisk potentiale. Er der det? Der er potentiale. Jeg skal bare sige... Du kunne lowkey godt slå mig her, faktisk. Han får 7 kæmpe på en CDM.
Nej, fordi hvad giver han? Hvis jeg kunne kemisystemet i hovedet lige nu, så havde det været så gave. Okay. Jeg tager ham og satser på, han får 7 kæm på CDM. Mm-hmm. Og så mangler bare lige... Ja, så mangler bare lige en træner. Okay. Okay, så bytter jeg lige... Nej, jeg bytter rundt efter. David Moyse. Ja, vi er der. Okay. Det bliver close der, JK. Ja. Jeg kan mærke det. Jeg skal lige bytte rundt på bænk og reserve, kan jeg godt mærke. Der skal virkelig svedes. Okay. Det er for the win. Der er match point. Hvis ikke, så går vi jo i en tredje afgørende. Ja. Kan jeg på nogen... Jeg kan ikke gøre mere. Det kan jeg ikke. Altså, giver det perfect link? -5. Ja, nej, jeg ved ikke. Jeg har sikkert mistet et eller andet, men jeg går med det her. Okay. Jeg tror også, jeg er done. Jeg er done. Officially. Hvad har du Jeg fik i den her draft 189. Og jeg fik 191. Okay. Ja. Okay, så slår du bare sådan casually fra den før også. Jamen, light work. Man skal bare kæmpe, jo. Ja. Jamen, altså, det havde jeg jo faktisk der. Det var virkelig bare mine spillere, der... Altså, jeg satsede for meget på kæmpe der. Så jeg tog mange sådan... Ja, spillere, der var der rated. Så det gør, at der er en sidste afgørende runde. Dun. Yes, med dem her et i deres stilling. Det her, det er sidste afgørende draft. Vi trækker spændingen ud helt til det sidste. Er du klar, JK? Det er jeg i gang. Hallo, så er der icon på min i det første draft. Altså, nå, okay, så nu er du bare blevet EA søndag lige pludselig. Christ, du er finished. Bare op. Fuck sake. Hold da op, hvor er du finished. Ja, og jeg kan så få fucking Russell. Der kan man til speedrun den her. Og så 493. Ja. Nej, ja, du har allerede vundet, Jake. Du har legit allerede vundet. Jeg er så fortabt her. Jeg fik corona, så god bedring til mig. Comedy. Hakuna Matata. Ej, jeg er jo fuldstændig tabt. Fik jeg er fuldstændig tabt det her. Ej, var det håbløst. Jeg har ikke et link på holdet, jo, nærmere, jeg har et link. Okay, ja, så begynder jeg at gamble. Mindre hvis du kan play mig lige nu, for jeg begynder faktisk at gamble lidt nu. Ja, okay. Bare sådan lidt for vibes. Åh, han er 97, og jeg føler ikke, jeg kan tage ham. Ej, det er Cordoba. Nå, ja, ham har jeg også fået en del gange. Jamen, så er det, og skal jeg tage vildt gå -10? Jeg skal gå -10. Nogle gange gambler du, andre gange, så tager du bare den sikre vej. Typisk kips. Ej, ikke gør det der. Lad nu være. Nej. Pant lige nu, please. Den anden keeper skal være en maskine. Kaler, please. Altså, hvad kan jeg gøre her? Jeg er GG. Hvad så? Jeg gik all in på Serie A. Nej, hvad hedder det? Den franske liga forsvaret. Og jeg har ikke nu, jeg har ikke to målmænd inden. Jeg har ikke fået nogen fra den franske liga. Se, problemet er jo, at hvis jeg ikke får nogen målmand fra Premier League nu, så er jeg også bare fucked. Jeg havde lige glemt, at det der, det faktisk giver lidt kæmpe. Jeg tror faktisk, jeg er good alligevel. Sorry, Kraus. Det var ikke sjovt. Nej. Jeg troede faktisk, jeg havde en chance. Nej. Jamen altså, prøv at høre, jeg er done for, her. Altså, hvis du ikke vinder den her, så ved jeg ikke. Oj! Jo! Okay, Kraus. Oh nej. Light work der, jo. Hvad nu? Jamen, jeg sagde bare, det er light work. Jeg har ikke sagt... Jamen, what the fuck? Altså, hvad er det? Okay, men det er faktisk godt der. Jeg fik også ham, der kan dope der. Jeg kan da ikke bruge ham, jo. Nej, men du kan få lidt rating på ham. Jeg behøver sådan lidt. Det er okay. Du kan bare tage ham. Ja, okay. Lidt bedre. We're in business! Ja, ved du hvad, Kraus? Jeg lukker. Jeg tager Martin Braithwaite som sidste spiller. Mads. Og jeg ved, jeg har vundet. Der er ikke nogen tvivl. Nej, vi er tilbage. Thomas, hvad du er, vi tager Thomas Frank. Bare på vej. Thomas Frank. Ja, det er Thomas Frank. Og så er vi done. Kraus, tak fordi jeg måtte være med. Det var sgu, ja, det var sgu hyggeligt. Nej, jeg kan nå det nu, Jackie. Jeg venter. Og så det er bare gode kort, men altså, jeg kan jo ikke... For helvede, det passer jo ikke ind. Så hvad er det her? Det blev værre, det der også. Ja, 2 spillere tilbage. Da jeg får sådan 5 icons, jeg bare må tage alle sammen på én gang, så er der no chance, jeg gør noget som helst her. Men mindre, brother, hvis du sådan har... Okay, jeg får, vi runder af på en time, fordi jeg er Mbappé, det er jo så rimelig godt, kan man sige. Det er jo fint, men hvis du sådan low-key bare har totalt bullshittet dig hele vejen igennem, altså så fair play. Tak. Så må fordi jeg bare respekt. Fordi det kunne jo low-key for dig til at opgive, og så bare til random spillere. Ja, lige præcis. Ja, det. Jeg har fået noget mindgames over det, men jeg tvivler. Du tvivler. Og vi ender altså med en rating, der hedder... Nej, du vil sige din først, Hvad har du i kæmpe først? 87. Ja. Yeah. Præcis. Mm. Yeah. Exactly. Ja. Ja, okay. Hvad er din rating så? Det er 91, JK. Det er jo okay. Det er jo fint. Ja, det er meget godt, altså. Men min kæmpe er 100. Ja. Og min vurdering er 92. Nå, for du fik 1, 2.
1,92? Ja. Eller hvordan er I på? Ja. Jesus Christ, ja. Det endte med at gå okay. Det var det, jeg sagde. Altså, det her draft var finished fra starten. Altså, min player picks i starten var all over the place. Jamen, det er, jeg starter også på en icon, så var det som i gangen. Ja, lige, ja, men allerede, altså, for at se, hvem fik du som icon? Puskas. Jamen, hvad er det her, hvad? Det er jo også bare de bedste icons, du kan få oven i købet. Ja, det er fint nok. 95. Kraus. Jeg har lige fået sådan plus 6 i kæm. Okay, det er fint, Kraus. Men... Jeg er lige kommet op på sådan 93 i kæm. Let's... Er du færdig nu? Altså, ja, jeg har ikke rigtig hjulpet en skid, men han tager det dub, JK. Foran 1-0. Han vil have 2-1 til færdplad. Shoutout JK, og shoutout også til den video på den anden kanal. Vi har også lavet noget lækker FIFA-content derinde, så hop ind og tjek det ud, hvis I har lyst til at se mere af det. Og Anna kan sige en tak for så meget sammen. Peace out.